Og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en water challenge. En water challenge. Og Carla, hun har allerede lavet en med Rosa. Rosa. Og den er faktisk rigtig mange, der har set. Ja, det er mest populæreste video på kanalen. Ja, så vi tænkte, måske kunne jeg være med nu, fordi jeg er også en del af kanalen. Så. Ja, det er du. Og vi har vand, faktisk ret koldt. Ja, og så vi har vand her. Og spørgsmål. Så lad os bare komme i gang. Eleverne, sådan børn i min klasse. Alle er gået i min klasse. Hvorfor skal jeg nævne alle? Det skal du bare. Rosa, Sofie, Victoria. Sofie. Der er ikke dig. Nå, hende den ene Sofie er gået ud. Så to Sofie. Rosa, Victoria, Sofie. Eller Fie. Ja. Nages, Maj. Jeg kan godt, jeg har Emily. Her lige op. Emily, Katrine. Er der flere piger? Jeg skal lige. Nej, der er ikke flere piger. Jeg tror, vi er 8 i klassen. Du mangler en. Du ikke har taget. Dine. Nå, ja, det er rigtigt. Så det er 8. Ej, det er sjovt, jeg ikke glemte hende. 8. Og så drengene. Vi kun 8 piger, det tror jeg. Ja, vi har glemt. Hvis vi har glemt en, så undskyld. Magnus. Thomas Gustav. Det hedder ham der. Noget. Ja, du Troels. Ja, Troels. Så har jeg 4 nu, ikke? Hvor mange er der? Så er der ham der Nikolaj der. Ja. Og så er der ham der. Ham der. Ham der Rumænien. Ham der fra Rumænien. Victor. Så er der Daniel. Er der flere? Så er du Daniel. Og Daniel, du mangler. Mangler en? Ja, nej, jeg tror, du mangler en. Damn. Ej, jeg har hjulpet og dig. Og der Magnus. Ja, du har mangler to. Du kan ikke. Jeg kan ikke. Og Carl Malte også. Carl og Malte. Nå ja. Og så har vi Grødsæt. Og han er ikke særlig, fordi pas på herom. Jeg ved, der hænger bare sådan en oplader herom. Det må du ikke. Ja, er du klar? Ja, så skal vi give en opvand. Det bliver super sjovt, ej med. Du må ikke putte det hårdt. Hvad pas på ledningen. Hun har også brugt det hele vejen hernede på sig. Hvad er min yndlingssodavand? Din yndlingssodavand er Coca-Cola, den røde. Ja. Woo! Okay. Hvor gammel? Hvor gammel blev jeg, da jeg fik et fjernsyn og en ny cykel til fødselsdag? Da var du blevet 7. Ja, det er rigtigt. Det er fordi, jeg blev sådan misundelig på den der cykel der, fordi den havde de der gear der, eller hvad det var. Ja. Der blev jeg sur. Jeg ser også, ej, min cykel er meget bedre og sådan. Det var mega ondt. Hvad er mine tre yndlingskærlighedsfilm? Kærlighedsfilm? Ja. Yeah. Det er en skid. Ej, jeg ved ikke. Nu skal jeg tænke nok, den er sær. Ej, jeg ved da ikke, om hvad du ser kærlighedsfilm. Titanic? Ja, det er en af dem. Og det er faktisk godt. Gættet. Jeg tror ikke, du kender ikke det, hvis det ikke er de andre. Er det film, og det ikke også være serier? Nej. Er der ikke en film, der hedder Teen Wolf? Yeah. Nej, det ser jeg ikke, og det er heller ikke noget om kærlighed, rigtigt. Har du hørt, de kysser inden? Hvem har du hørt det? Dig. Jamen, det er ikke særlig tit. Kom. Nej, jeg ved det ikke. Okay. Der er Titanic, så er det The Notebook, og så er det, hvad hedder det nu, En Flænge i Himlen. Okay, du må kaste vand for mig. Stil mig sådan lidt, så jeg kan se. Ikke i håret. Ej, det er fandme stømt at lægge den der. Det er sgu din egen skyld. Det, okay. Next Step versus Violetta. Violetta. Nej. Jo, du sætter det hele tiden. Jamen, jeg elsker også Next Step. Ej, Carl, det er Violetta. Nej, det er. Jo, det er. Nej, det er.
Er du sikker? Du ser hele tiden Violetta. Du ved ikke en skid om det, Rebecca. Men du ser hele tiden Violetta. Klar til den dag. Nå ja. Vand, vand og vand. Pas på, ikke gør det nu. Og pas på, der skal pas på her tingene her. Ja. Det er ikke koldt, det er ikke koldt, det er ikke koldt. Prøv at det, det er ligesom sådan noget ice bucket challenge, det er mega koldt det her vand. Men det er altså også koldt udenfor. Selvom der står der 29 grader, det er der altså ikke lige. Jeg tager ikke badekåb på, jeg er sej, jeg er sej. Du er super sej. Okay. Hvad hedder alle mine duer? Okay, det ved jeg godt. Elisabeth, Ferdinand, Columbus, Viola og Leonora. Ja, hvornår blev jeg døbt? Du skal sige både hvad for en dato, hvad for det, en... Ja, hvad for en dato, hvad for en måned og hvad for det et år. Det ved jeg jo ikke. Kom nu. Jeg ved du, det var 2006. Det ved jeg. Ikke. Skal jeg hjælpe med at sige os? Skal jeg med at sige årstallet? 2007. Hvorfor allerede så sent du blev født? Nå okay, oktober nu. Nej, det er godt pas, det var 2007. Ja. Du lidt vintermåde. Du lidt vintermåde. Var det marts? Nej. Hvor mange gæt har jeg? Du har 2 gæt. Fra nu af. Ikke gæt. Ikke gæt tilbage. Maj? Nej. Okay, det var februar. Hvordan kan man blive... Hvorfor vil man døbt i februar? Det er den nederen måned. Der er slet ikke varme. Okay, okay, men hvad er du har gættet, hvis du har dato? Hvad for en gæt? Nok den anden eller sådan noget. Tæt på den første. Jeg blev døbt den 1. februar 2007. Ledning du var. Ledning du var. Hvor du blev meget våd. Du har overhovedet ikke blevet våd næsten. Hvilken by har jeg altid drømt om at komme til? Ej, helt ærligt. New York. Ja. Chips eller slik? Chips. Ja. Mm-hmm. Du er ikke så vild med slik. Nej. Ved mig er det omvendt. Mm-hmm. Hvilken sang sang jeg i X-Factor på Alstedgård i 2014 eller 13? Du sang i med Rihanna, tror jeg. Sang ja, i Rihanna. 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 Det ved jeg ikke. Ej, Carla, jeg kom på anden pladsen. Hvad sang du? Så du forvent. Jeg sang Diamonds. Like a diamonds in the sky. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg kom på anden pladsen. Jeg er mega dårlig til at synge. Like a... Så nu skal hun bare have vand over mig, og så... Tag den her badekåbe af. Rød. Ej, det er ikke, egentlig ikke koldt. Nej, det er da sådan en dragt på eller noget. Fordi du så med i den her video. Vi håber, I kunne lide den. Ja. Og hvis du kunne, så må I have det super godt. Ej. Ej, som... Din lille lort. Prøv lige helt ærligt, Carla. Ej, det er bare ondt. Carla, Carla, lad os være. Stil. Ærligt, tak fordi I så med, okay? Tak fordi I så med, husk at give like. Ses i vores næste video. Kom lige, det er ikke færdigt der.